Det er en af mine venner, der er syg, og så lovede jeg, at de tager en gang. Det skulle da være morgen. Det er da en gang. Ja, det er Stefan. Det er så dejligt. Tillykke med fødselsdag. Jo tak. Jeg ved ikke, at det er så skønne kvinder. Jeg ved ikke, at det er lidt dødt. Men hej, altså. God aften. Det skal vi lige have en tæt på. Ja. Nu ved jeg ikke, om jeg skal gå rundt og hilse på hver en. Du kan sige hej i stuen. Forløbet skal jeg lige have været ad igen, hvad jeg vil sige. Nu er jeg i bilen, så vil jeg have en dobbelt whisky. En lille glas rødvin. Jo, men det er fint. Ja, men hej alle sammen. Hej. Det er hyggeligt. Jeg bliver ellers godt til i morgen. Jeg kan godt sagtens. Hej. God aften. Ja, men kære Stefan, jeg har lidt med til dig. Du har jo et renommé, som er meget sympatisk. Og du ved jeg godt, det er 30, du bliver der, det er ordentligt på selve dagen. Det er faktisk bare dobbelt op. Det er alt med mig. Dobbelt op. Jeg er lige blevet 60. Ja, okay. Jeg klarer mig selv tiden, jeg er 57. Og jeg står på egne ben siden i morges. Og så har jeg prøvet alt her. Altså lige undtaget med. Jeg har en ting med til dig, som jeg sådan... Jeg vil ikke sige, at jeg er blevet rådgivet, men altså... Venner, nu vil jeg ikke nævne navnet, hverken Ralf eller andre. Så tænkte jeg, sådan en som den her, det er utroligt, hvis du åbner med det samme. Det er utroligt, hvad man overgår med dit hjælp fra. Og jeg så prøver lige at bække det videre. Det er utroligt, hvad man overgår med dit hjælp fra. Ja, det er dit mærke. Jo, tak. Det er en ting fra, ja, ikke? Jo. Jeg har jo sparet flere dage, så jeg har ikke været ude i byen. Jo, tak. Så havde jeg lyst til personligt at tage en lille ting med til dig. Ja. Og der har jeg skrevet kort ved om det, som du selvfølgelig gerne vil få lyst til. Jo, tak. Hvor er jeg lige op? Jeg ved ikke, om der er en, der vil have taget deres posen her. Det var godt, jeg troede skulle lige kortere, at vi ikke havde glemt at invitere dig. Tillykke! Og så vil jeg lige ind i vores turnering, men nu er det jo unge mennesker, vi er sammen med jer. Hvad er det, han har sagt til at slutte af på? Jo. Er det stemt? Ja, ja. Så skal jeg have alle sammen til at synge rap. Og nu har jeg valgt at gøre det sådan, når jeg ikke deler sig op i hold, fordi jeg gør det for kompliceret. Så alle siger rap. Rap. Vi starter bare nu. Kom. Rap. Og bliver ved. Rap. Ja. Bliver ved. Rap. Ja. Bliver ved. Rap. Ja. Rap. Ja. Rap. Rap. Jeg kan lige slutte af med at sige, hvis jeg ser lidt træt ud i aften, så er det fordi, jeg bor på hotel i øjeblikket. Og så var der en dame, der bankede på min dør i nat i halvanden time. Men jeg lukkede hende ikke ud. Alle gode ønsker, okay? Ha' en rigtig god aften. Selv tak, og ha' det rigtig godt alle sammen.